Så. Det er de i gang med, skat. Så var der lyd igen, det må I undskylde. Lydanlægget er en af de børnesygdomme, som vi heldigvis mest har været forskånet for. Ja, det kan også være svært at få opmærksomheden, når de mange fiske drimler løs derinde. I kan se stimefiskene, musketerfiskene, de små grå med de gule haler, guldhæsene med krallerne, de store gule med zebrastriberne,